at være i, så er det fint. Ja, ja. Men man når lige, du når lige sådan nogle punkter hud igennem. Ja, så er det bare koldt. Ja. Jeg tog lige ned ved bunden af, så svømte ud af. Så hernede i fødderne, der satte mig koldt. Så man skal op og ligge her under gummibåden, ja, så er det perfekt. Ja.